Jeg dræbte en. Nice. Der er 5 andre end mig nu. Nice. Easy does it. Patience. Se en til. Dræbte ham. Nice. 4 til. Nice. Har du SD? Ja. M4? Ja. Vi er 6 tilbage. Nice. Fuck, nu skal jeg helt ud på airfield. Hvor sidder jeg hen? 147, 169, 147, 169. Det er helt derop. Jeg skal direkte syd midt ud på airfield nu. Jeg dør nu. Men det skal de andre vel også? Ved det ikke det? Jo. Så sæt dig lige, så du kan løbe ud lige 10 sekunder før eller sådan noget. Så håb på, at der kommer nogen før dig. Fuck, nu er det småt. Fuck, det er småt nu, det her. Hvor flabet så smider det en value crate ude for zonen. Fedt. Dude, den her cirkel er fucking lille midt ude på en åben mark ude på airfield. Meget lille. Meget lille. Vi er 5 tilbage. Vi er 3 tilbage, og en kører rundt i en bil her. Så jeg skal bare holde udkig efter ham den sidste. What? Jeg fik en, der kørte... Han kørte lige forbi mig i en bil. Dude. Ja? Væk? Fik jeg mig ikke? Jeg gjorde det. Bilen kører videre. Ja, Jeg fik sgu det. Nej, han er egentlig... Det må han være. Ellers giver det ingen mening, det her. Jeg tror muligvis, der sidder 2 gutter og kører rundt i den der bil der. Ja. Der ved man, der er nogen ude på det der. Det her kommer til at slutte. Ham. Nice. 3 to go, 2 andre end mig. Vi er også 3 tilbage. Vi er også 3.
kommer det altså at slutte hen? Det kommer til at slutte. Derude. Måske deroppe. Du må lige vente. Jeg løber helt ned ved vandet nu. Det her kommer til at slutte. Det her kommer til at... lige skrumpet igen. Nej. Bliver vi skudt efter mig nu? Jeg lægger ud i ringen herude. Ja. Den er absurd lille. Virkelig lille. Hvis du zoomer ind på kortet, kan du se, om det er 100 meter gange 100 meter, som jeg var... Det er noget, jeg er nede på, jo. Det er det, jeg er nede på nu. Så kommer der lige om lidt, det der runden slutter om 5 minutter. 100 meter gange 100 meter. Husk, kig til højre og venstre hele tiden, at de ikke flanker. Jeg har ingen anelse om, hvor de skyder fra. De skyder som en syg, jeg lige står stået. Der var en, der ligger med fuld auto og skyder på mig. Shit. Håber ham den tredje dræber ham, for han kan høre ham. Der er en, der døde nu. 2 to go, mig en anden en. Nice. Cirklen skrumper igen. Halvdelen af vand. Jeg er død. Fuck! Ollie vandt. Jeg har ingen anelse, hvor han var henne. Problemet var, at jeg var midt ude på airfielden, dude. Shit, man. Bustegn den her.